Hvad handler det om her? Der handler det om, hvordan vi arbejder med Mate Meo i dammen. Både set fra sådan min vinkel, altså pædagog og Mate Meo-terapeut, og set fra Jakobs vinkel, ledervinkel, hvordan giver Jakob plads til det, og hvordan kan det lade sig gøre at arbejde med Mate Meo i en daginstitution. Ja, jeg hedder Dorte Pressmann. Jeg er pædagog og Mate Meo-terapeut i dammen, som er en integreret institution i Greve. I 2011 der blev jeg færdig som Mate Meo-terapeut, og siden da har vi arbejdet kontinuerligt med Mate Meo i dammen. Så jeg vil godt prøve at fortælle jer, hvordan startede det, hvor er vi nu, og hvad har vi gjort for at komme dertil. Mate Meo har givet os et fagligt løft, som vi bare er så glade for, og derfor har besluttet, at Mate Meo bare er kommet for at blive i dammen. Stil spørgsmål undervejs, hvis der er noget, jeg ikke lige bliver helt tydelig omkring. Som flere af jer sikkert ved, så er der 5 cases, der skal være afsluttet, når man skal til eksamen i Mate Meo. Og heldigvis for mig, så fik jeg lov til at øve mig på mine kolleger. Og de børn, som vi synes på en eller anden måde var udfordret. Så da jeg var færdig, så var der jo en naturlig viden omkring Mate Meo nede i dammen, og der var også en lyst til at blive ved, fordi de, der havde været med i et forløb, de havde jo set, hvad der skete med de her børn, når de var i et Mate Meo-forløb. Så jeg var lidt heldig, at jeg havde opbakning. Der var nogen, som havde lyst til at blive ved med det, og som kunne støtte mig i at kæmpe for, at Mate Meo skulle blive. Så, og stille og roligt var de jo også blevet fortrolige med kameraet, for det er sådan lidt det, der nogle gange kan være en udfordring med Mate Meo, det er, at kolleger siger, at jeg skal ikke filmes, fordi at det tror jeg bare ikke, det liger mig. Men de havde jo set, at Mate Meo handler om at finde det gode, vi gør, og så forstørre det. Så der var ikke sådan rigtig noget at være forskrækket over. Det var kun alt det gode, vi viste på filmen. Så kameraet var blevet, eller det at blive filmet var blevet trygt nok. Så lagde de lige mærke til, hvad tøj de havde på og sådan. Dårlig vinkel og dårlig hår. Ja, tag mig ikke fra venstre, helst fra højre. Det var ikke så længe, så inviterede vi Pernille Rov, som jo er en af Danmarks gode inden for Mate Meo. Hende inviterede vi ned på en p-lørdag. Og det der var mere blod på tanden, og folk blev mere interesserede, og der blev en motivation for at komme længere ind i Mate Meo-verdenen. Så personalet, de havde et ønske om, at vi skulle bevare de her enkeltforløb, hvor vi arbejder med et barn meget intenst, får tilbagemeldinger, arbejdspunkter, tilbagemeldinger. Men der var også et ønske om at lære principperne at kende. Et ønske om at finde ud af, hvis jeg tager det princip, hvor hjælper jeg så barnet hen i barnets udvikling? Hej, kom indenfor. Så de vil gerne lære princippernes betydning at kende. Så vi satte os ned og blev enige om, hvis vi skal have Mate Meo i dammen, hvordan gør vi det så? Der var stor opbakning fra dammens daværende leder, velvidende, at det koster jo nogle ressourcer i starten. Så på et personalemøde, der blev vi enige om, at jeg blev erstattet med en vikar 1 dag om ugen, 7 timer, en 7-timers dag blev jeg erstattet af en vikar, og så kunne jeg arbejde med Mate Meo, jeg kunne filme, lave tilbagemeldinger osv. Og i praksis lige nu, så vil det sige, at jeg løbende har 4 enkeltforløb. Og ud over de enkeltforløb, så hver eneste måned på personalemøde, så præsenterer jeg et Mate Meo-princip, og lad os sige, det er benævne. Og så ser personalet klip af, hvad det vil sige at benævne. Så
Så går personalet ud på stuerne, øver sig, arbejder med det i 14 dage, så kommer jeg og filmer. Til næste personalemøde, så ser de sig selv benævne. Ser de, hvad de gør for barnets udvikling, når de benævner. Ser effekten hos barnet. Så bliver det præsenteret for et nyt princip, som de så arbejder med i 14 dage. Jeg kommer og filmer, og så har det kørt sådan i 2 år. Så på de her 2 år har vi været principperne igennem 2 gange. Og nu er vi kommet dertil, hvad skal vi så? Kunne vi også bruge Mate Meo til noget andet? Fordi nu synes vi, at vi kender principperne, men vi har det ikke helt ind under huden, så hvordan kunne vi gøre det ikke? Altså på en anden måde. Så lige nu, i talende stund, der er vi ved at snakke om, skulle vi prøve at sætte fokus på samling? Og så sige, der er samling på alle stuer, både i vuggestuen og i børnehaven. Så kommer jeg og filmer. Så går jeg hjem og kigger på klippene, finder de klip, hvor samling lykkes, hvor børnene føler sig set og mødt og hørt, hvor turtagning er lykkes, hvor positiv ledelse lykkes. Viser det på personalemødet, og på den måde laver sådan en vidensdeling. Hvordan får vi tingene til at lykkes? Og det kan være samling, det kan være frokost, det kan være, når vi pusler børnene ned i vuggestuen, det kan være, når der er travlt i garderoben, og alle børn skal ud, hvor stemningen nogle gange bliver en lille smule intens. Hvordan kan det lykkes? Hvordan kan vi gøre det bedre for børnene? Så det er det, vi snakker om lige nu, og vi har personalemøde her i april, og hvor vi skal prøve at lande, hvad er det, vi gerne vil med Mate Meo. Men vi fortsætter enkeltforløbene, fordi det er der, vi får metoden helt ind under huden. Det er der, hvor mine kolleger melder tilbage og siger, altså, det rører mig så meget, når jeg kan se, at jeg kan hjælpe et barn videre i god trivsel og i god udvikling. Så det kan vi ikke undvære for noget, og man kan sige, video er også et af Mate Meo-metodens styrker, fordi vi bliver taget tilbage til nuet. Så det er ikke noget med at sidde. Kan du huske, en gang vi var ude på legepladsen, så sagde du til det barn, at, og det var at bekræfte, og så du, hvor glad han blev. Der tager videokameraet os tilbage, så vi er i øjeblikket. Så der har vi bare besluttet, enkeltforløbene skal vi bevare, men kendskabet til principperne skal vi stadigvæk også øve os på. Ja. Og I siger bare til, hvis der er noget, jeg ikke har sagt godt nok. Ja. Så har det været rigtig spændende for mig at komme rundt på stuerne. Og så kunne jeg for eksempel komme rundt og filme, og så er jeg nede på stuen, og jeg lige siger, at jeg filmer lille Knud. Og så er jeg færdig med at filme, og så skal jeg ud, og så siger min kollega, og det er ikke egentlig flere gange. Altså dårligt. Det var lidt sjovt, fordi i dag så sad Knud lige så stille, og så samarbejdede han også, og altså, kan du ikke komme igen i morgen, fordi så kan du lige se, altså, hvordan det også kan være. Hvordan det er, at han giver den gas. Og det der, vi er udfordret på, kan du ikke det? Jo, det kan jeg sagtens. Jeg kommer bare i morgen samme tid. Men det, der sker, det er, at der vil ske det samme. Samspillet vil være det samme, fordi når jeg kommer med kameraet, så bliver vi bare lidt mere Mate Meo-bevidste. Og så bliver vi bare lidt mere fokuseret i mødet på barnet. Så barnet føler sig set og hørt og anerkendt. Og så bliver det bare den der, så trives barnet. Så det bliver ikke ret meget anderledes, når jeg kommer tilbage dagen efter, fordi vi står lige lidt mere på tæer, vi gør os lige lidt mere umage, når kameraet er tændt. Fordi vi ved jo godt, hvad der skal til. I en travl hverdag, så er det bare måske, at så tager det ene initiativ det andet. Når nu vi gør os rigtig umage, så ser vi, at der sker noget med de her børn. Og det har været en helt vildt sjov øjenåbner for os, at der sker noget med de her børn, når de bliver mødt på deres initiativ. Når nu vi får nye medarbejdere i Dammen, det kan være nye vikarer, det kan være praktikanter, studerende, nye kolleger, så har jeg lavet sådan en lille Mate Meo intro-video.
Og så ser vi den sammen, fordi for ligesom at sige, hvordan er det, vi her i Dammen arbejder? Hvordan er det, vi gerne vil møde børnene? Hvad er det for en metode, vi bruger for at have den pædagogiske praksis, som vi ønsker at have? Og det er ligesom noget med at kende kerneopgaven og arbejde ud fra samme afsæt. Så en lille time sidder vi og snakker om, hvad er Mate Meo, hvad kan metoden, hvordan gør vi den? Og så skal de nye kolleger og medarbejdere ud og suge af dem, der er i gang. Vi har 5 stuer i Dammen, 2 vuggestuer og 3 børnehavestuer. Og på hver stue har jeg lavet sådan en Mate Meo-væg. Der hænger lamineret ark med hvert Mate Meo-princip. Hvert princip har sin egen farve. Og under der står lige, hvad gør princippet for barnet i sin udvikling. Og det er tænkt som et redskab til kollegerne i forhold til, har de nu et barn, hvor de tænker, her kunne sproget godt boostes lidt. Hvad er det nu for et princip, jeg skal have fat i, hvis jeg gerne vil ind og hjælpe sproget på vej? Hej! Nå, jamen så ved jeg, at så skal jeg ind og kigge på og benævne, og jeg kan benævne de andre børn, og jeg kan sætte ord på mine egne initiativer. Så på den måde er det sådan lidt en hjælp til personalet om, hvad er det for initiativ, jeg skal have fat i, eller for princip, jeg skal have fat i, for at hjælpe barnet med lige nøjagtigt det, barnet er udfordret på. Og så er det også lidt til forældrene, som kan gå ind og kigge på, jamen når vi går hjem og bekræfter barnet, så ved vi, at hvis vi bekræfter barnet på barnets initiativ, så er det noget selvværd, vi booster. Og på den måde, så er det lavet sådan en lille bag med Mate Meo wallstikker, som jeg kalder det. Så har jeg lavet så er der sidste år på vores forældremøde, så samles alle forældrene i vores fællesrum, inden de skulle ud på deres barns stuer. Og der havde jeg lavet en film, så forældrene lidt mere konkret fik at vide, hvad er Mate Meo? Hvordan er det, at vi arbejder med det i Dammen? Hvordan kan vi hjælpe børnene? Så de fik sådan lige et hurtigt indblik i de forskellige principper, men så viste jeg dem også i en film af et forløb. Viste, hvad er det for et spørgsmål, vi stiller os, og på 2,5 måneder, hvor langt nåede vi så med barnet. For ligesom at se, hvad vil det sige at have et Mate Meo-forløb, fordi der var nemlig en forælder, der sagde på et tidspunkt, jamen når det er, at I for eksempel kommer i Dammen og siger, om ikke det vil være I tænker, det vil være en god idé for mit barn at få et Mate Meo-forløb, skal jeg så tænke, at der er noget galt med mit barn? Og det er jo rigtig fedt at få det spørgsmål, fordi det, som man jo kan svare, det er, at alle børn burde have et Mate Meo-forløb, fordi der er ikke et barn, der ikke har glæde af at blive set og hørt og anerkendt og mødt og blive for sine initiativer i fokus. Men selvfølgelig er der børn, der har mere brug for det end andre, men der er ikke som sådan noget galt. Der er bare et barn, som kunne have glæde af at blive hjulpet i sin udvikling. Så det var ligesom også for at afmystificere, at man tænker, at Mate Meo kun er til for børn, der er noget galt med. Så har jeg lavet Dammens egen Mate Meo-folder, og det er en folder, der beskriver metoden, og hvad det er, vi i Dammen tilbyder i forhold til Mate Meo. Og det er også den folder, den hænger på opslagstavlen, men det er også den folder, forældrene kan få i hånden, hvis vi foreslår et Mate Meo-forløb. Så kan man lige kigge i folderen og se, hvad er det egentlig, at Dammen foreslår? Hvad er det, at de tænker, der kunne være godt for mit barn? Og hvordan foregår det i praksis? Det har på alle måder været givende for os at arbejde med Mate Meo, fordi det har også ligesom rykket sig op i voksenhøjde. Så når vi mødes på vores personalemøder, så er der en eller anden, det mærkes, at vi også er blevet bedre til at vende det, at vi er blevet bedre til
til turtagning, at vi er blevet bedre til at anerkende hinanden, og der er mere rum til at være forskellige. Dermed ikke sagt, at vi ikke sagtens kan øve os. Det kan vi sagtens øve os, og det er noget, vi skal blive med at have fokus på. Men det er det der med, når man mestrer principperne og kan gøre det med børnene, så kan man også tage det med op i voksenhøjde. Og så bliver kommunikationen og samspillet bare bedre. Så det er ikke kun børnene, der har glæde af det. Det har vi voksne også fået i personalegruppen. Forældrene, og det er jo der, hvor man tænker, det er jo også det der, hvor vi kan måle lidt på, tænker de der er en forskel, fordi en ting er, at vi tænker, at vi synes, vi har fået et fagligt løft, og vi synes, at det er et godt arbejde med Mate Meo. Så kommer forældrene tilbage og siger, det der med, at at blive inspireret af den måde, I for eksempel takler konflikter, den måde, I giver børnene handlemuligheder, så det er noget, vi bliver inspireret af, og det er så enkelt, at vi også skal tage det med hjem og gøre det derhjemme, og så jubler vi, fordi så er det jo bare hele vejen omkring barnet, hvis det er, at forældrene også vil tage det med hjem. Og ude på vores legeplads, der har vi cykelstier, og den ene, den ender i et hegn. Og det er bare det fedeste, og bare tyre nedad, og så bare ind i hegnet, og cykel og hegn, og det er lige meget, det er bare fedt. Og vi har i mange år råbt, nej! Nu råber de, drej! Og det er bare sådan en lille twist, men som bare hjælper børnene til at få en handlemulighed. Fordi nej, hvad skulle de med det? De gjorde det igen, og de tænkte, har I hørt, hvad de siger? De siger nej. Men det der med at give børn, hvad kan de? Det der med at arbejde i de der ja-cirkler, sådan at børnene får at vide, hvad de kan, så er det sjovere at være pædagog. Og hele tiden få givet nogle nye handlemuligheder. Kate, som sidder her i dag, også har i øjeblikket en støttesten nede hos os. Og oplevede her, fortalte mig forleden, at hun oplevede 2 piger ude i caféen. En lille dreng sidder på deres egen stue, jævnaldrende, og de er 3 år, det er derfor, det er så fantastisk, tænker jeg. 3 år, og han sidder og leger med en bil, og pigerne, det var egentlig dem, der legede med den. Men han har så, de er gået fra og har taget den. Og så kommer de ud ligesom og siger, det var os, der legede med den, og man kan allerede tænke konflikten lige om lidt. Ikke den der med, så tager vi den, og så kan du, og du græder nok, og der bliver en, der trøster dig, men det var vores og sådan noget. Og så går de hen til ham og siger, det er os, der legede med den, men kommer egentlig op, kigger rundt, finder en anden bil, henter den og bytter. Og jeg tænker, det er jo handlemuligheder. Og derfor er Mate Meo bare konfliktreducerende. Jeg hørte en lille pige forleden dag sige ude i vores fællesrum også. Når du er færdig med den, så vil jeg gerne lege med den. Og det har vi måske sagt 40 gange, men lige pludselig er den der. Og den anden siger, men jeg er ikke færdig nu, men når du er færdig med den, vil jeg gerne låne den. Og så tænker jeg, så er vi nået i mål med rigtig meget. Og så derfor bliver det sådan en konflikt. Mere konfliktreducerende end konfliktløsende, fordi de får nogle handlemuligheder til, hvad kan jeg gøre? Og hvad kan jeg gøre med vred? Jeg må gerne blive vred, men hvad kan jeg gøre? Jeg kan sige det, jeg kan hente en voksen, jeg kan trampe i jorden, hvis jeg vil det, fordi følelsen er helt okay. Men jeg kan ikke slå, når jeg er vred, og jeg kan ikke sparke, fordi det er ikke okay. Men hvad er okay, når jeg er vred? Så på den måde oplever vi, at børnene får nogle handlemuligheder til det, til de forskellige følelser, de er i, og det, de gerne vil. Jo, jeg var faktisk en forælder, der sagde til mig efter et forældremøde. Det er jo helt vildt enkelt. Og det er jo fedt, at forældre ikke synes, det er noget, der er svært at gå hjem og gøre. Når du skal bare sige drej i stedet for nej, det er da helt vildt enkelt. Så jeg skal bare sige, hvad mit barn må, i stedet for en kollega sagde også til mig hjemme i hendes have, og hendes dreng havde fået en vandpistol, og deres gæster, de skulle lige have en med på vejen der, så lige det sprøjtede på. Og så siger hun bare lige, sprøjt på blomsterne. Ja, okay. Så et eller andet sted, så var det bare så enkelt. Hvad er det, du må? Hun kunne også have sagt, stop med det der, lad nu være, og det kunne blive til en konflikt. Men det er faktisk enkelt at fortælle børn, hvad de må. Vi bruger også Mate Meo til forældresamtaler.
Så hvor vi måske før kunne have en af de lidt mere svære samtaler, hvor barnet, hvor der er nogle udfordringer, de kan være svære at snakke med forældrene om, og forældrene, det er jo det bedste, de har i hele verden, de sidder med. Så det, der har fokus nu, det er der, hvor vi gerne vil hen med barnet. Så i stedet for, at det fylder meget, at dit barn er udreagerende, og det er meget uhensigtsmæssigt, det han laver, og så fylder det nu, hvor er det, vi gerne vil hen med barnet? Hvad er målet? Og hvad er det konkret for principper og metoder, vi bruger for at nå derhen med barnet? Så det bliver også noget, forældrene kan tage med hjem og gøre hjemme også, og så bliver det sådan et samarbejde mellem forældre og os i børnehaven. Så det er også noget, vi prøver at overføre til den daglige dialog, vi har i altså garderobesnakken. Det der med at være ventende og imødekommende over for forældrene, sådan at den dag vi så har noget af lidt vigtigere karakter at sige, og måske ikke helt det er helt sjovt at sige, så bliver det modtaget positivt, fordi vi også tænker over, hvordan vi får det formidlet. Fordi Mate Meo jo er noget med at have den gode kommunikation. Så i maj sidste år, så kom Jakob til Danmark, og Jakob er vores nye pædagogiske leder. Og det var jo rigtig spændende, fordi hvad synes Jakob nu om Mate Meo? Og vi vil jo rigtig gerne beholde det. Og hurra for det, fordi Jakob har valgt Mate Meo som vores pædagogiske praksismetode, og at vi skal møde børnene med de principper. Så i februar i år, så kom Mette. Mette er også Mate Meo-terapeut, og Mette er i vuggestuen, og jeg er i børnehaven, så nu sker der noget i forhold til, at vi sådan ligesom kan, hvor det får at være et stort hus, og jeg både var i vuggestue og børnehave, så er det ligesom om, nu bliver det sådan en helhed, at der også er en Mate Meo-terapeut nede i vuggestuen. Så en gang om måneden, så har Jakob og Mette og jeg et Mate Meo statusmøde. Og her snakker vi om det igangværende arbejde og det fremtidige arbejde. Hvad er det, vi skal? Hvad er det, vi gør lige nu? Og hvad kunne vi tænke os? Mette har Mate Meo tirsdag formiddag, og tirsdag også min Mate Meo-dag, så vi tager den nødvendige tid til at spare. Og i det sparringsrum, og på de Mate Meo-møder med Mette og Jakob, det er der, hvor jeg tænker, at vi bliver innovative nu. Det er der, hvor vi sådan, så kunne vi også, og man kunne også, og det kunne vi også bruge Mate Meo til, og det kunne vi på alle tider så gøre. Og der spirer ligesom nogle nye ting, så jeg tænker, at Mate Meo er i udvikling hos os, i forhold til, at vi nu er 3 mennesker, der er med til at snakke Mate Meo. Så, jubi. Det er ikke længere Dammens vikarbudget, som dækker mine Mate Meo-dage, fordi et vikarbudget har også sine begrænsninger, og kan også blive udfordret, kan man sige, på sygdom og så meget andet. Så det der sker lige nu, det er, at mine kolleger og Mettes kolleger nede i vuggestuen i samarbejde med Jakob strukturerer sig sådan, at det er 1 timer i skiftes til at gå ind i min stue og hjælpe til derinde. Den dag, der har Mate Meo, og den formiddag, Mette har det. Og når jeg giver tilbagemeldinger, så er det også med en forståelse af, at det bruger mine kolleger også deres pause på. Så det vil sige, at den dag, en kollega skal have en tilbagemelding, så er det, den kan tage 1 time, en halvdel af deres pause. Så lover jeg god kaffe og småkager og lækker film. Og så skal de bare sætte sig tilbage og nyde og se, når de flytter et barn et godt sted hen. Men det er den måde, hvor man kan sige, at man giver noget for at få noget. Og det virker hos os. Men det store ønske, det er jo selvfølgelig, at politikere og andre godtfolk skal se, at det nytter. Se, at det er forebyggende, og at udviklingen og trivselen hos børnene vokser, når vi bruger Mate Meo.
Så vi får tilført nogle ressourcer. Så det er stadigvæk målet, som vi går efter. Og jeg tror på, det lykkes. Det skal jo. Fordi at Mate Meo er en gave. Det er en gave til børnene. Det er det også til os voksne. Fordi at det samspil og kombinationen, det blomster bare side om side med udvikling af trivsel. Og det er sådan set sådan, vi har det pt. I dagen, det er, at de skal bare blive. Fordi vi er vokset med det, og børnene trives med det. Så hvis har I noget at spørge? Ja. Nu kom vi lige lidt ind, så jeg ved ikke, hvor meget du har sagt, men ved du, hvor mange institutioner, der fører den her metode her? De gør ikke noget. I Greve? Det ved jeg faktisk ikke. Altså, jeg ved, at der er Mate Meo-terapeuter altså, i mange institutioner, men hvordan de kører det, altså, det er jo bare en måde at gøre det på. Og det er jo i stor, altså, der er jo stor afgørende, hvad skal man sige, om ledelsen ved det. Ja. Det er der, det starter. Og hvis der bliver givet noget plads til det, og der tænker jeg ikke bare et halvt år, altså, fordi at, det er for kort tid, men hvis ledelsen ved det, så bliver det også, så tjener det sig selv ind, hvis man kan sige sådan. Altså, i starten skal ressourcerne bruges, men når det bliver sådan integreret hos os, så bliver det jo som, fordi det også bliver konfliktreduceret, så bliver det til en... Og det kunne godt være, du vidste om... Men jeg har faktisk, er der nogle af støttebrugere, som kommer i institutioner, der har en idé om, hvordan... Nej. Ikke sådan mega udbredt. Ikke ligesom du fortæller, altså, der er sådan lidt rundt omkring, men ikke så sat i struktur, ligesom vi gør det hos jer. Slet ikke. Nej. Ikke det, jeg har med. Nej. Altså jeg har også, vi er jo et Mate Meo-netværk, og det er også min opfattelse, at der ikke har været plads til det så mange steder, som der har været for mig. Det lyder ærgerligt. Ja, mega ærgerligt. Og det var også derfor, jeg tænker, at det var vigtigt og relevant og ligesom vise, hvordan kan det gøres, fordi når man står med sit bevis i hånden og er færdig som Mate Meo-terapeut, så det er lidt det der med at få sit kørekort, og nu, hvor er den bil, jeg kan køre i, så jeg kan få lov til at øve mig. Og det snakker meget om, det der med at få rutinen, fordi så få lidt plads til det, og så bare komme i gang med det. Fordi en ting er at stå med beviset, men vi skal også have det ud til børnene, vi skal have det ud i... men det, altså, det er også et stort arbejde, men det er jo fedt arbejde. Altså, så... Har I prøvet at... Det er bare nysgerrig. Ja. Jeg lige kommer til at tænke på alle mulige her, men har I prøvet at bruge det med børnene på børnene? Eksempelvis filme en gruppe børn og vise dem det bagefter og snakke om de ting, der sker? Nej. Det har vi ikke prøvet endnu. Nej. Ja. Men Jacob har mange idéer. Så jeg er så lidt nysgerrig på forældredelen. Jeg tænker lidt med, at du siger, at der er nogle forældre, der kan blive sådan lidt bekymret for, at mit barn skal i en Mate Meo-forløb. Bliver de involveret i selve forløbet på den måde, at de måske får lov at se noget film eller inddrager i forældrene på den måde? Det er godt, du siger det. Det fik jeg ikke sagt. Når der er et Mate Meo-forløb, så bliver forældrene inviteret ind. Hvis vi siger, at der er et forløb over 3 måneder, eller sådan noget, så 2, måske 3. Det er sådan lidt, jeg mærker lige, hvor meget tid har forældrene til at komme forbi. Men så kommer de ind, så ser de for eksempel, når vi har haft 3 arbejdspunkter, så kommer de ind, og så er lavet en lille film over de 3 arbejdspunkter. Først så arbejder med det, så skete der det. Så arbejder det, og så er det sådan en færdig film, de kan få med hjem. Fordi en ting er at sidde og høre det hele på en time, halvanden. Så får de det med hjem, men det gør, så er det derfor, han gør det derhjemme lige nu. Og sådan. Så det giver også en større forståelse for, hvad vi arbejder med. Og de med, de kan gå hjem og gøre det, vi gør. Ja, så de bliver inviteret ind løbende i et forløb og ser, hvad vi arbejder med. Afhængig af, hvor mange gange er det afhængig af, hvor meget tid de har. Men de får en færdig film også med hjem, og jeg siger altid, kom til møde med et USB-stik, og så kan de lige få det med det samme, så de også kan se, hvad vi arbejder med. Og det er jo rørende, for man ser jo bare sin lille skat i en fantastisk klip, så det er jo noget
får en rigtig god følelse af det. Er det alle børn, man gør det på, eller er det kun